Velkommen til dit efterårsvejr. Vi er rykket til Charlottenlund lige uden for København, hvor det årlige refleksløb i samarbejde med Børneulykkesfonden finder sted. Vi skal kigge mere på, hvorfor man afholder det her løb, og hvorfor reflekser er vigtige lige om lidt. Men først skal vi tilbage til Andreas og høre om det stormvejr, som er på vej ind over landet. Ja, det er på vej i gang. Ja. Til hvem andre end dig, Thomas Mørk? Ja, der er virkelig liv og glade dage herude i Charlottenlund. Børnene her omkring mig, de er lige kommet i mål efter centimetermaratonløbet, og de skal også i gang med længere løb lige her om lidt. Det er så reflekserne, det handler om, og jeg har Henriette Madsen fra Børneulykkesfonden med mig her. Og hvorfor arrangerer man det her løb? Ja, først og fremmest så er det årets refleksdag i dag, og vi nærmer os jo det mørke tid. Vi skifter fra sommertid til vintertid nu her i weekenden, og det betyder jo, at det faktisk bliver rigtig mørkt om morgenen og igen mørkt om aftenen tidligt. Så derfor så skal vi jo sikre os, at vi kan lyse godt op og sørge for, at sikkerheden er i orden. Jamen, hvorfor er det lige nøjagtigt, at reflekserne de er så vigtige? Men reflekserne betyder faktisk, at man kan se på væsentligt længere afstand, hvis det er, at man som bilist kommer kørende. Så betyder det faktisk en væsentlig stor ændring i forhold til, hvor lang tid før man kan se en, der kommer gående, hvis man har en refleks på. Så det er heller ikke helt ligegyldigt, hvor på kroppen man for eksempel placerer den her refleks. Nu har jeg taget en på armen her. Er det helt forkert? Nej, det er sådan, at det er vigtigt, at man faktisk bliver set både forfra og bagfra. Så derfor en refleks skal både kunne ses, når det er, at der kommer modkørende, og så selvfølgelig også nogen, der kommer bagfra. Så det at have en refleks, der enten hænger, som er i bevægelse, betyder rigtig meget, men det er også her i dag, hvor de har løbeveste på, er jo sådan noget, der ligesom lyser op over det hele. Og det er jo det fantastiske ved reflekser, fordi man kan blive set på væsentlig længere afstand. Ja, er det kun børn, der skal have reflekser på, eller er det også voksne? Altså nu har du en af de klassiske sorte jakker på her i dag, og det er jo det, de voksne faktisk går rundt med, så derfor vil vi rigtig gerne have, at de voksne faktisk også bliver små ambassadører for børnene, således de også bliver klædt med reflekser. Tusind tak for det. Ja, nu er det lige begyndt at regne her. Det er et vejr, hvor det virkelig er nødvendigt at have reflekserne på og huske at få fundet dem frem. Vi er på vej ind i den rigtig mørke tid, og det går hurtigt med at få afkortet dagslængden i øjeblikket. Jeg vil sige tusind tak her fra Charlottenlund, og kan I have en rigtig god aften derude.